Ja, men allers først vil jeg egentlig lykønske dansk fodbold i al almindelighed. Og der tænker jeg i særdeleshed på, at vi har altid været gode, synes jeg, til at uddanne gode fodboldtrænere. Vi har haft en god træneruddannelse. Jeg synes også her, at vi har nu en endnu bedre træneruddannelse, og de fire nominerende er et tegn på dette. Det er alle sammen forholdsvis unge trænere, som gennem uddannelse, men også egen og senere uddannelse ved flittighed og nysgerrighed, hvad der sker rundt omkring, har gjort det til dem, de allerede er, til at være nomineret på så tidligt tidspunkt egentlig i deres karriere. Og de nominerede er... Troels Bech. Nomineret for de fine resultater, han opnåede i Silkeborg, hvor Bech indførte en boldbesiddende spillestil. Troels Bech er i dag træner i OB. Kasper Hjulmand. Manden bag FC Nordsjællands danske mesterskab. Hjulmand er en træner, der vægter udviklingen af spillerne højt. Johnny Mølby. Træner i Horsens. Den tidligere landsholdsspiller har bygget AC Horsens op til at være tophold i Superligaen. Glenn Riddersholm. Det er altid svært at gå fra rollen som assistenttræner til cheftræner. Det spring har Glenn Riddersholm klaret fornemt i FC Midtjylland. Og årets træner i Danmark 2012. Det er en træner i hvert fald, som holder fast i sit spillekoncept under alle omstændigheder. Det er en træner, hvor man kan sige, at spillerne på hans hold i hvert fald har spillet med hans hjerte, og hvad også er vigtigt, også med hans forstand. Kasper Hjulmand. Tusind tak. Ja, men det er en stor ære for mig selvfølgelig at modtage en så flot pris, og specielt fordi det er givet af fagfolk, det er givet af mine kollegaer, og i så stærkt et felt. Så det er selvfølgelig en stor ære. Jeg vil også benytte lejligheden til at takke og dele den her pris ud til lidt flere. Først og fremmest til min kone, til min familie, til mine tre dejlige børn derhjemme, Markus, Mikkel og Liva, som sørger for, at jeg sådan rent menneskeligt er på rette vej. Man kan godt blive foranledet til at tage nogle andre ture i den her verden, men holder mig lidt fast på de værdier, jeg tror på. Det skal jeg tak for. Selvfølgelig en stor tak til staben. Jeg arbejder i en stab, som gør tingene på en helt rigtig måde. Vi arbejder tæt sammen om tingene, og jeg modtager den her på vegne af jer. I arbejder fantastisk hver eneste dag. Vi brænder for fodbolden, vi brænder for spillet. Og sidst, men ikke mindst, selvfølgelig til spillerne. Det er jer, der har kæmpede slagene, det er jeg, der har vundet kampene, og jeg er utrolig stolt over samarbejdet, jeg er utrolig stolt over at stå i spidsen for den gruppe spillere, som har opnået kæmpe store resultater. Så en kæmpe tak til jer gutter. Det er ikke mindst jeres. Tak skal I have. Mine damer og herrer, årets træner 2012, Kasper Hjulmand.